også. Hvad gør vi så? Åh, så er det svært at stå og holde balancen op, hva'? Så er det godt nok svært lige pludselig, hva'? Øj, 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 tæt på der. Kan du stå på et ben også? Må jeg prøve at se? Kan du stå på et ben? Må jeg prøve at se? Gør sådan der. Sådan der. Godt. Se, hold den, hold den, hold den, hold den.